Så står vi og kigger ind på Faaborg Havn. Faaborg er opstået en gang i løbet af 1100-tallet som en bydannelse, som har bygget på handel. Og Faaborg nævnes egentlig første gang på skrift i 1229, juni 1229, og det er det, byen fejrer sit jubilæum efter, men den har altså været anlagt før det. Og Faaborg fandt sig til rette, eller blev anlagt faktisk på en halvø, der ligger mellem Faaborg Fjord, og så på bagsiden af Faaborg ligger der noget, vi kalder Sundet, som dengang var sejlbart ind fra Faaborg Fjord. Den første havn i Faaborg, den lå egentlig ikke her, hvor den nuværende ligger. Den lå faktisk ved indsejlingen mellem fjorden og sundet bag ved Faaborg. En gang i 1400-tallet, så nedlægger man den havn. Så bliver der bygget ud fra det, der hedder Strandgade, dengang Skibergade. Der blev der bygget en skibbro ud, og det er egentlig den første sådan egentlige havneanlæg, kan man sige. Sådan fra midten af 1700-tallet til lidt op i 1800-tallet, der har Faaborg en meget florissant periode, kan vi sige. Den er 6. største søfartsby i Danmark, målt ved, at man kan sige, de indskrevne skibes lasteevne. Nummer 5 eller 6 i hele Danmark, og det siger jo noget om størrelsen. 3/4 eller 4/5 af denne her flåde, som var den 6. største, den var ejet af to købmænd, nemlig Plov og Fugt. Så i virkeligheden har de her to købmandsfamilier, de har været nogle af landets rigeste. Næste gang, vi sådan rigtig hører, om der virkelig sker noget i Faaborg, det er i 1964, lige efter påsken 1964, der kommer der nogle nye toldafgiftsregler, og der sker det i løbet af ganske få uger. Så bliver der etableret to færgeforbindelser, spritruter. I midlertid så holder det her, den sejlads op, den holder op den samme år. Så det er en ret kort, hektisk periode, og alle husker den med stor glæde, i hvert fald dem, jeg har snakket med. Men der står der nogle andre i kulissen, og det er den, der danner Faaborg-Gelting-forbindelsen. Og den er mere levedygtig end det andet her, der kun har varet nogle få måneder. Og den eksisterer frem til 1999, da man får det indre marked, og så lukker den også den 31. eller 30. december. Det seneste, der er kommet til, det er faktisk i 2004, det er rederiet Blue Star Line. For få dage siden, der lå der 3-4 meget store skibe her. Blue Star Line, det er så vokset siden og har en 6-7-8 skibe. I begyndelsen af 00'erne, der blev der også bygget boliger på Faaborg Havn. Og det har der været en del tarkasserier med, men man kunne næsten, det er svært at spore om fremtiden, men i det her tilfælde, så kunne man godt gøre det, fordi bolig og havn og en stor havn, det hører ikke sammen. Så det har der været en del klager over. Dem, der sad og så ud over en åben hav her, eller åben fjord, lige pludselig så holder der altså, er der parkeret nogle store skibe, så giver en masse lyd fra sig døgnet rundt. Men sådan er det.